Mød Søren. Søren kan rigtig godt lide Nik og Jay. Han synes, de laver noget dejlig musik. Der er faktisk få ting, Søren kan lide ud over Nik og Jay. At tweete om Nik og Jay og drikke Breezer ananas. Søren har fundet ud af, at Nik og Jay kommer og spiller til festivalen. Derfor pakker Søren sin taske og er klar til at tage afsted sammen med Kai, Jakob og Jesper. Søren glæder sig rigtig meget. Rigtig meget. Endelig kom dagen. Søren har virkelig lavet op til dagen, men glemt én vigtig ting. Søren er blevet væk fra de andre, der rigtig hygger sig. Søren bruger rigtig lang tid på at lede efter de andre, og han kan ikke ringe til dem, da hans telefon er løbet tør for strøm. Søren bruger hele koncerten på at lede efter de andre, der nu sidder og chiller backstage med Nik og Jay, uden Søren. Dette var aldrig sket, hvis Søren havde haft SunCharger. SunCharger er den transportable grønne måde at oplade din smartphone på. Unisex-kasketten kommer i én valgfri farve og giver dig mulighed for instant brug af skyen, Twitter, like og social networking, uden at skulle bekymre dig om at løbe tør for strøm. SunCharger kommer med den nye, unikke solcelleteknologi, som flere forskere spår til at være awesome. Nik og Jay musik på vejen? SunCharger giver dig strøm. Ring efter flere Breezer? SunCharger giver dig strøm. Bliver væk fra dine venner? SunCharger giver dig strøm. SunCharger er altid på tilbud til den billige pris af 100 kroner. Det er mindre end 1 års forbrug af strøm. Med SunCharger kan du lade din telefon op, mens du har den på dig. Altid. Og møde Nik og Jay og tweete op. SunCharger. Så kan du møde Nik og Jay.